Velkommen til programmet med Peberpalle. Og her skal vi se Peberpalle lave hans magiske ret. Ja. Vildt. Her har vi ham jo. Magiske Peberpalle. Og så Peberpalle. Hvad har du til os i dag? Jeg har et magisk mix. Men bare på frygt og så peber. For McDonald's. Okay. Nu putter vi sådan lidt agurk i. Ja. Sådan lidt agurk. Så putter vi sådan lidt koldskål i. Det smager Koldskål. Koldskål. Sådan det smager rigtig dejligt. Går vi sådan en lille agurk i. Det kan kun blive godt. Ja. Og så kommer vi sådan en gøl hvidløgspølse. Og det er simpelthen for hvad? Gøl. Gøl. Ja, gøl. Ham den vik. Hvidløgssalami. Okay. Ja. Yes. Prøv lige sådan en batter i her. Lækkert. Så kan du se, hvor lækkert det er her. Så er der lige gødpølse. Super. Yes. Hvad skal vi med her i? Riski. Riski. Yes. Så kan man nok få hygge hjemme i stuerne. Yes. Ja, det gør jeg jo. Sådan. Skål her. Jeg har lidt svært at åbne nogle gange. Skal du have lidt hjælp? Ja. Nej, jeg får det. Det får du ikke. Nå, okay. Men Så kommer vi lige sådan. Så smutter vi lidt fri. Så smutter vi lidt her. kan vi lige få at se, hvad det er? Ja, så hiver vi lige her. Ja. Ja. Lækkert. Jeg har jo prøvet den på mange restauranter, og de synes bare, den er mega god. Okay. Men Hvad har vi så herovre? så er det nok også, fordi de var handicappede. Hvad skal vi bruge det til her? Det er sprut og whisky. Okay. Og så er der sådan lidt sirup bagefter. Ej, der var koldskål. Ja. Så er der sådan lidt koldskål klar her. Og så kigger over på ned i maden der. Så er der lidt koldskål klar. Ja, hvad så med koldskålen? Hvad? Hvad så med koldskålen? Der sker ikke noget. Bare roligt. Det skal Så ikke. tager vi noget her. Nej. Så, det er hvad tager I ikke med den? Det skal ikke være koldskål i. Nu er det også. Og selvfølgelig peber til peberpalle. Ja, vent lidt. Det skulle lige rundt på piller. Sådan her. Ja, så kommer vi sådan en lille gurk her. Det er rigtig godt. Super. Så kommer vi til pomfritsaucen på McDonald's. Og den er 5 dage gammel, det skal den være. Det skal jeg huske. Så åbner vi lige her. Og så er det bare... Og så... Hvor satan! Det er lige med sperm. Det er nyfrisk sperm. Ja. For helvede. Lækkert. Der skal fandme 2 i, jeg skal. Den er sådan 8 dage gammel. Så vender vi tilbage lige om lidt. Det skal vi stå og hæve her. Ja, de skal stå her i en halv time. Vi ses lige om det, de går. Ja. Hej. Så er vi tilbage her ved peberpalle. Og ja, lad os se, hvad der sker. Så var lige det rette tidspunkt at være. Put peber i. Nå, yes. Så skal der knejpes. Der kommer også skidt ud. Jo, der går nu. Hvad har vi her? Og kys på peber. Nå, Det er sejt. hvid peber med S. Okay. Ja, det er dejligt peber. Det er fundet på Canada. Okay. Der kommer en masse ud af det, fordi det kommer på Canada. Hvor kan man få sådan noget? I Canada, hvorfor den ikke fører efter? Jamen, kan man få det i Fakta? Nej, i Canada. I Netto. Okay. Nu glæder jeg mig til det her. Det er den alle jeg glæder mig til. Det er London Dry Gin. Det er sådan en dyr bog. Eller bare masser af ja. Det er sprut. Okay. Det var den svære op. Jeg tror ikke, vi må låne den. Det er for min bedstefar. Min bedstefar, han er alkoholiker. Boede der for sagt. Puha. Puha. I med det. Nej. Uha. Hvad sagde det bare stærkt? Det smager helt godt, ja. Så skal vi lige se, hvad der er kommet i her. Ja. Hvad har vi i? Ja. Lækkert. Så laver jeg lidt rundt. Ja, jeg holder lige lidt rundt, tak. Det er lidt rundt. Lækkert. Og så se pølsen her. Pølsen. Ja. Kommer vi lidt sirup i. Det kommer fra Canada. Det er Canada. Provence of Canada. Ja. Ja. En Canada-ting her. Nogle gange bruger jeg det også til, hvis man skal smøre ballerne inde i sirup. Så det gør så ondt, når man sidder på cyklen, når jeg skal cykle på arbejde. Så er det rigtig meget i, ja. Det var jo rigtig smart. Ja, for fanden. Ja. Skulle du ikke tage en smagsprøve måske? Så jeg lige se, hvor godt det er. Men vand, nej, ind i munden med det. Okay, jeg tager for skålen nu.
for helvede, det smager. Jeg tror fandme, jeg glemte et eller andet. Fy for helvede. Det er nok peberen. Peber. Peber. Der var sgu da ikke mere tilbage. Peber. Ej, cut. Det er ikke fandme dårligt, det var.